Er vi klar? Hej Frederikke. Du har simpelthen lige skudt festen i gang her, Dansk Melodi Grand Prix i Herning. Hvordan er det? Det er fantastisk. Hvordan gik din optræden, synes du? Jeg synes, det gik godt. Ja, det var dejligt. Publikum er så skønt. Og kan vi lige få sådan en rigtig sejrskrig fra dig nu? Et sejrs hvad? Sejrskrig. Tak for det, Frederikke. Godt, hej.